Så vil jeg alle sammen hjertelig velkommen til vores gudstjeneste her i eftermiddag. Den blev nok lidt anderledes, end vi havde planlagt, men I er alle sammen hjertelig velkommen. Og gudstjeneste, det betyder, at vi som Guds tjener ønsker at tilbede Gud. I er alle sammen hjertelig velkommen. Værsgo. Skal vi prøve det her nye system i dag? Og jeg har fået en introduktion for 2 sekunder, så det jeg garanterer ikke for det hele. Så nu må vi prøve at se, hvordan. Godt. Der står et eller andet i hvert fald. Det kan vi ikke gøre herfra. Nå, så skal vi lige lege lidt kontent. Kan jeg få til? Ja, ellers må jeg gå i det meste af pladsen her, hvor du får sin lejre. Du skal elske Herren, din Gud, af hele din hjerte og af hele din sjæl og hele din sind. Det er denne Gud, vi tjener, og vi også tilbeder.
alt muligt samme, som vi måske kender teksterne lidt til, hvis nu det skulle kikse lidt. Som dine børn, frie og glade og frimodige, fuld af kærlighed, kærlighed til hinanden, kærlighed til dig. Vi takker dig for det, der skete så mange år siden, den lange vej til Golgata, for blodet, for nåden, for frelsen. Vi beder dig for den her sammenkomst, vi har her, at dem, som har noget, de gerne vil dele med os, er hjertelig velkommen.
beder også om at velsigne vores samvær bagefter, når vi skal have kaffe og kage. Og Jesus bør med os altid. I Jesu blod. Amen. Så har vi taget en med, som vi ikke synger så tit. Men det er en rigtig gammel en. Den himmelske lovsang, I kender den nok. Hvis ikke I kender den, så prøver vi bare at lære den at kende. Salige er de, som hunger og trøster, tørster efter retfærdighed, for de skal mættes. Salige er de barmhjertige, for de skal møde barmhjertige. Salige er de, der rene af hjerte, for de skal se Gud. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Salige er de, som forfølges på grund af retfærdighed, for himmeriget er deres.
Særlig er I, når man på grund af mig håner jer og forfølger jer, og lyver jer alt muligt ondt på. Fryd jer og glæd jer, for jeres løn er stor i himlen. Således har han også forfulgt profeterne før jer. Amen. Thank you.
Matteus evangeliet 5. kapitel, vers 13. I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på en bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det kan lyse for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for menneskerne, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres fader, som er i himlen. Og som lov, tro ikke, at jeg er kommet for at nedbryde loven eller profeter. Jeg er ikke kommet for at nedbryde, men for at opfylde. Sandelig siger jeg, før himlen og jorden forgår, skal ikke det mindste bogstav eller en eneste tøffel forgå af loven, før alt er sket. Den, der bryder blot et af de mindste bud, og lærer mennesker at gøre det samme, skal kalde det mindste i himmelriget. Men den, der holder det og lærer andre at gøre det, skal kalde stor i himmelriget. For jeg siger jer, hvis jeres retfærdighed ikke langt overgår de skriftlov og fraseren, kommer I slet ikke ind i himmelriget. Om vrede, I har hørt, at jeg har sagt til den gamle, du må ikke begå drab, og den, der begår drab, skal kendes skyldig af domstolen. Men jeg siger jer, at enhver, som bliver vred på sin bror, skal kendes skyldig af domstolen, og den, der siger Rakel til sin bror, skal kendes skyldig af den store rød. Den, der siger Tobe, skal dømmes til helvede. Når du derfor bringer din gave til alle, og der kommer i tanke om, at din bror har noget imod dig, så lad din gave blive ved alter og gå først hen og forlige dig med din bror. Så kan han komme og bringe din gave. Skynd dig at blive enig med din modpart, men du er på vej sammen med ham. Amen. Notis hende, jeg kan se, at Jan har brugt Anne Boeskifs andagsbog i vores mundsblad. Og der er de fem T'er i. Men så har jeg vågnet det her i nat, og så kommer jeg til at fundere over det, at der mangler noget i de fem T'er. Som jeg læste først ved indgangsord, der siger, du skal elske Herren, dit Gud, af hele din hjerte og hele din sind. Det er den største bud. Så kommer den anden bud, som I så også talte om, det er med Matteus 22, tror jeg, der står. Du skal elske din næste som dig selv. Men for at kunne gøre det, så har jeg sådan set sagt, at det er 7 tæer i stedet for 5 tæer. Og den nummer 1 af de her tæer er tilbedelse. At vi skal tilbede Herren, fordi han ønsker tilbedelse. Og tilbedelse er også bøn, at vi skal bede til Herren, at han skal vejlede os, før vi handler. Og en anden ting er også, som det står i skriften, gudstjeneste, det er Guds tjenere, der er sammen med Gud. Vi skal tjene os ind. Hvis du ikke går på restaurant eller et andet sted i en forretning, hvad vil vi gerne have? Vi vil gerne have en oplevelse. De laver en service over for den forretning eller restaurant. Så de, der kommer i vores dreng, skal føle et nærvær, en oplevelse. Vores som tjener er, at vi skal give vores næste en oplevelse af Guds kærlighed. Det er vores opgave, og hvordan, og det er derfor, jeg siger, at tilbede, og for at få de kraft til at være tjenere, skal vi tilbede Gud, eller bede til Gud om at give os kraft og styrke til at have den tjeners ånd, eller tjeners sind. Og for, som jeg siger, så kom de andre fem dage, som en bogskifter også kommer med, tilfreds, at vi er tilfredse med de evner og de muligheder, Herren
Gud har givet mig og for os hver især. Og vi skal være taknemmelighed over den skæbne, Gud har givet os. Vi er unikt i Herrens øjne. Der er ingen andre som mig og som de andre hver især. Og det skal vi være taknemmelige for. Og så skal vi give os hinanden en fantastisk tålmodighed på, at de vil kan lære Jesus Kristus at kende på samme måde, som jeg kender Jesus Kristus som min frelser, og som der har tilgivet mig for alle mine overtrædelser igennem år og dage. Og det skal vi have tålmodighed. Og det må sige også en vis og tilgivelse. Og tænk på, hvor mange gange Gud har tilgivet mig, som jeg også læser her i Matthæus 5, at du skal tilgive din bror hver eneste gang, han forbryder sig imod dig. Og så skal vi have tolerance. Og tolerance betyder også overbærenhed over for vores næste. Og hver gang vi forsynder os mod de her fem, som er en boskisk skrevet om, de sidste fem, jeg talte om, så skal vi gå tilbage til bøn og bede om vejledning til Gud, hvordan jeg kan komme videre med de fem eller seks tjener sind. Tilfredshed, taknemmelighed, tålmodighed, tilgivelse og tolerance. Jeg hele tiden skal vende tilbage til kernen, man kalder alle Gud skaberværk. For det Herren, din Gud, himmels og jordens skaber, som vi tjener, og som vi via Helligåndens kraft skal forsøge at formidle til vores næste. Det er vores livsopgave. Og Gud har givet os alle sammen en unik mulighed for at nå nogle mennesker, hvis vi har den rigtige tjener. Og så håber jeg, hvis I andre har et eller andet, I har, så er det ikke kun i mig, der har en one-man show. Med sin kraft, og kan gøre meget mere, end vi beder om eller forstår. Det kan vi være så taknemmelige for, at vi er så små i os selv, men Gud, han kan igennem os. Lad os som hans menighed til enhver tid, både nu og i al evighed, give ham æren for, hvad han har gjort muligt. Gennem Jesus, som er Messias. For det kan være, at vi står her, og Erik står her, og dem, der kommer op og vidner, men det er kun igennem Jesus. Og det er ham, der skal have æren for det hele. Det er ham, der hjælper os og giver os kraft til at virke for ham. Så nu skal vi synge om Guds kraft. Yeah. Og du kan Guds kraft i dybet af din sjæl. Og det er også Guds. Tak for Gud, at det virker det her. Thank you.
bliver renset i Frelsens blod. Er der nogen, der har noget? Så skulle jeg være med på, hvor jeg skal række. Sidder til en gudstjeneste eller til et møde som det her, så kan man ikke have noget forberedt hjemmefra. Man føler ikke noget, at man har noget ved hjertet. Og så kommer man ind, og så er det nogle bestemte sange, der bliver sunget op. Bestemte ord, der bliver læst op i begyndelsen. Og så lige pludselig, så mærker man, at hjertet begynder at banke i. Og så begynder nogle skriftsteder at dukke op i mit sind. Og i Johannes evangeliet, kapitel 5, Johannes evangeliet kapitel 5 og vers 24, der siger Jesus således: sandelig, sandelig siger jeg jer, den der hører mit ord og tror ham, som har sendt mig, har evigt liv og kommer ikke fra dommen, men er gået over fra døden til livet. Så kan man tænke på det, at jeg selv kom til tro. Jeg hørte evangeliet. Der var nogen, der var så vilje til at fortælle mig om Jesus. At invitere mig med i en kirke, så jeg kunne få lov til at høre Guds ord blive forkyndt. Og jeg kom til tro af Guds nåde. Jeg blev frelst. Ikke fordi, at jeg var et godt menneske, for jeg var alt andet. Ikke fordi, jeg kunne komme med noget og tilbyde Gud. Det havde jeg ikke. Men i sin kærlighed til mig, i sin nåde, så tog han og frelste mig. Så jeg hørte, og jeg troede, og jeg fik evigt liv, står der. Og evigt liv, det betyder, at man kommer ikke til dom. Det betyder, at man i dag ikke skal stå foran Gud som en dommer, men man står foran ham som Guds barn, som en elskende far, er han for os, som tror. Og så står der den sætning der, at jeg er gået over fra døden til livet. Jeg er gået over fra døden til livet, og så ser jeg for mig sådan en bro over en flod. Jeg kan godt være, at den går op i en bugning i Velvingen, men det kan også være, at den går lige ud. Men det er i hvert fald en bro, man er gået over et eller andet. Og det tror jeg mange gange, vi ikke tænker over, når vi tror på Jesus, at vi er egentlig gået fra et sted til et helt andet sted at være. Vi er ikke det samme sted, hvor vi var. Vi er ikke den samme person, som vi var. Vi har ikke det samme liv, som vi havde. Vi har ikke det samme udsigt til fremtiden, som vi havde. Vi er gået fra et og over til noget andet, som er helt anderledes end det gamle. Helt anderledes. Men hvad er det så? Hvad vil det sige, at vi går over fra døden til livet? Altså, hvad betyder det så i praksis? Hvordan kan jeg se på dig, og på dig, at du er gået over fra døden til livet? Hvordan kan jeg se det på dig? Kan jeg se det på dig? Er der noget ved mig, som I kan se? Og I kan sige, jamen jeg kan se, at Jan han er gået fra døden over til livet. Så kan man tænke på, at Johannes han skrev i sit første brev også. Første Johannes brev. Kapitel 3. Hvor han taler om, at der findes to slags mennesker i verden. To slags fædre. To slags børn til disse fædre. Den ene er Gud, den anden er djævlen. Og han siger noget meget slående i 1. Johannes brev kapitel 3 og vers 13 og 14. I må ikke undre jer, brødre, hvis verden hader jer. Vi ved, at vi er gået over fra døden til livet, fordi vi elsker brødrene. Hold op en kontrast. I skal ikke undre jer, hvis verden hader jer. Vi ved, at vi går over fra døden til livet, fordi vi elsker brødrene. Altså det vil sige, at vi elsker de andre kristne. Jamen Gud, kan jeg godt elske nogen, jeg er uenig med i? Kan jeg godt være uenig med andre kristne, og så stadig elske dem? Kan vi have forskellige holdninger og forskellige teologiske emner, og så stadig elske hinanden? Ja. Det er jo netop det, siger Jesus. Han siger ikke her, elsk baptisterne. Det vil godt være en meget lille flok i verden, selvom det er det største trosamfund blandt protestantiske kristne. Jeg elsker alle lutheranerne, og det vil blive endnu færre.
Jeg skal alle missionsforbundsfolkene. Så kom og tag det godt nok hurtigt. Elsk dine brødre og dine søstre. Og jeg tror ikke på, at vi kan elske hinanden i os selv. Jeg glemmer aldrig, jeg har sikkert sagt det dog nogle gange, men da jeg blev inviteret med i kirke første gang, der havde jeg så meget had til kristne, så meget had til kristendommen, at jeg skulle i hvert fald ikke have noget med at gøre. Og selvom de her piger, der inviterede mig gang på gang på gang på gang ind, og ikke holdt op at invitere mig så sidst, så kom dagen, hvor jeg overgav mig og sagde ja til at komme ind og lytte og se, hvad det var for noget. Og det var helt anderledes, end jeg havde forestillet mig. Alle mine fordomme, de blev gjort skamme. Så kom jeg til tro den aften. Og jeg tænker ikke over det, når jeg går i seng, men næste morgen, når jeg vågner, så kan jeg mærke allerede den forskel i mig selv. Jeg tænker anderledes. Jeg føler mig selv anderledes. Jeg oplever tingene anderledes. Og så blev jeg inviteret til kirke igen. Jeg sagde ja, med det samme næste gang, jeg blev inviteret med til kirke. Og ved du hvad? Når I er kommet ind ad en kirkedør, en 3-4 gange, og I kan egentlig ikke fordrage de mennesker, der sidder derinde, og så kommer I ind døren, den samme dør, den femte gang, men nu som en kristen, og så har man bare en kærlighed til alle, der sidder der. Hvor kom den fra? Den har jeg ikke skabt i mig selv. Der er ikke noget, jeg kender ikke de mennesker. Hvad skal jeg elske dem for? Men et eller andet skete ind i mig, som gjorde, at jeg begyndte at elske andre kristne mennesker. Men bare nogle dage forinden, så havde jeg det. Det er altså kun Gud, der kan gøre sådan en ændring i mennesker, der kan forvandle mennesker på den måde. Og det vil jeg så afslutte med også, med hvad Paulus siger i 2. Korintherbrev. For han kommer nemlig ind på det i kapitel 5. 2. Korintherbrev kapitel 5 og vers 17, som ligesom er en konklusion, hvor han har talt en hel masse om, hvad er det, Jesus egentlig har gjort, da han kom til jorden for? Hvad er det, han har gjort i mit liv og i dit liv? Og så siger han sådan her, altså, kolon, summa summarum, facit. Er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi. Se, noget nyt er blevet til. Noget nyt er blevet til. Jeg blev en ny skabning, da jeg blev frelst. Jeg fik en kærlighed, som jeg ikke havde før, til andre kristne. Jeg blev forvandlet indvendigt, og jeg lever stadigvæk i en proces, hvor Guds ånd skal få lov til at ændre mig, så jeg ligner mere og mere Jesus, som tiden går. Der kommer en dag, hvor vi skal alle som kristne hjem til himlen og være sammen med Jesus i al evighed. Og hvor bliver det skønt. Og jeg glæder mig. Gud er kærlighed. Og han skabte kærlighed i mig, hvor det ikke var kærlighed før. Han skabte kærlighed til mennesker, som jeg havde. Han skabte kærlighed til sit ord, som jeg havde overalt. Det kan jeg kun Gud gøre. Det kan ikke mennesker ikke gøre. Det kan jeg ikke gøre med en bare en beslutning. Det er et mirakel. Op nu, inden de gode skrifter, de bliver taget jo. Ja, du har allerede taget et af dem, så det er jo fantastisk, og vi ikke engang snakker sammen. Det er jo herligt. Jeg fik at vide, at vi havde et fællesskabsmøde i dag, hvor vi sådan skulle forberede lidt. Så tænkte jeg, hvor er lige så lidt med, fordi det kunne jeg godt gøre. Og så havde jeg egentlig brugt lidt derhjemme på noget i forvejen, så det prøvede jeg sådan set lidt videre på. Så jeg har taget lidt fra Romerbrevet, og så har jeg taget lidt fra Matthæus 5, 20-26 år, det er omkring vrede, som du læste op fra, så det behøver jeg ikke at læse igen. Men hvis vi starter med Romerbrevet 6, 3-11, Paulus' brev til en menighed i Rom. 6, 3-11. Ved I ikke, at alle vi, som er blevet døbt til Kristus Jesus, vi er døbt til hans død. Vi blev altså begravet sammen med ham
dåben til døden, for at også vi, som blev Kristus, blev oprejst fra de døde med faderens herlighed, skal leve et nyt liv. Det minder faktisk meget om det, pastor Jørgen han sagde. Det er så bare et andet sted. Amen. Et liv, som vi mennesker lever, hvor der ikke længere er vrede i os, det ville jo være herligt. Men har vi ikke alle sammen det? For er vi ikke blot et ganske almindeligt menneske, som jo gang på gang fejler i vores forsøg på at gøre det gode, men jo desværre nogle gange kommer til at gøre det gode? Vi er jo alle sammen klar over, hvordan synden og døden kom til verden ved, at menneskene, og ikke kun et menneske, men jeg siger både Adam og Eva, de forjølede det hele, og blandt nåden og livet, døden, kom til. Men Jesus Kristus, et andet menneske, formåede faktisk at give os nåden og frelsen. Vi er kommet til. Og vi er i dag sat ind i et fællesskab med Jesus. Vi har faktisk formået at vriste os ud af dødens gab. Og det er ikke genren på den film, men det er faktisk reelt dødens gab, vi er kommet ud af. Men Jesus død og opstandelse har synden og døden mistet sin brød, og vi er sat ind i et helt nyt liv med ham. Et liv, som vi ikke kan tage os af og af os selv, men ren og skær bliver skænket af noget fra Gud og under vejledning i Helligånden. Der taler om en helt anden retfærdighed. Altså den der taler om vrede, når vi taler om retfærdighed og vrede, og som kommer med skældsord, som kommer med nedsættende bemærkninger, og den som kender skyldige af domstolene, kommer jo slet ikke ind i himlen. Det som jeg ikke læste omkring det med broren, som skulle gå til den anden bror på personen, som jeg har minden, det er jo ganske rigtigt. Selv da i vores nutid, der siger Wikipedia faktisk en hel del omkring det, der er vrede. Vrede, det er faktisk en følelsesmæssig tilstand, som faktisk skyldes nogle fysiske effekter, som gør, at man får en øget hjertefrekvens. Man får et højere blodtryk. Og så kommer der noget, som nogen, der er sygeplejersker og andre, forstår. Eleverede niveauer af adrenalin og noradrenalin. Hvad det så betyder? Man siger, at hos en person, som føler vrede, så vil følelsen være fuldstændig alt overskyggende. At kærligheden forsvinder. Det kommer så til udtryk ved, at man via ansigtet ændrer ansigtskarakter. Kropsproget, psykologiske reaktioner indeni, og nogle gange så udvikler det sig også til vold. Dyr og mennesker laver f.eks. lyde. De blotter deres tandsæt. Det er meget forfærdeligt. Det er ikke rart. Så vrede det ikke. Det er ikke særlig godt. Nu springer vi lige det vers over, som jeg ikke har læst, fordi det ser vi om til. Altså, når vi bliver vrede, skal vi huske på, at det ikke er så godt, at vi kommer med de her skældsord. Vi må helst ikke være uenige. Vi skal prøve på at se, om vi kan blive enige med vores modpart. Det som man så flot siger, man skal prøve på at indgå et kompromis. Så mit råd det er, hvis vi har mulighed for det, og vi er uenige, så forlig dig med din bror, og så derefter kan du komme til at dele nadveren. Du kan komme med dit offer. Og Jesus har faktisk meldt sig om det i hans bibel. Om hvordan det er, vi egentlig faktisk opfører os. Og det kan vi forhåbentlig alle sammen kun sige ham til. Men vi kender det jo alle sammen, at man kan blive sur. Og det er jo ikke kun noget, som skete for 2000 år siden, dengang Jesus levede, at der var det her i bjergbrækken omkring vrede. Det er også noget, som hører vores tid til. Vi skal jo ikke længere væk, når vi bare kan kigge på Facebook eller Twitter. Vi går åbent på fjernsynet og kigger os omkring. Mange af de senere nyhederne i dag, fordi
nedsættende ord om hinanden. Der er jo kun utallige eksempler. Kriserne startede med onde ord og vrede ord. Det er jo kommet ud af vredesudbrud for begge parter. I dag er det jo sådan, at der er jo ham den buttede derovre fra, der hvor de holder ord nu, som har to. Og så er der ham den anden buttede derovre fra USA. Og de kommunikerer på Twitter. Og hvor ansvar er det egentlig den anden side? Altså, Twitter er alle steder at kommunikere med hinanden på. Det kan jo kun gå galt. Ikke? Og selv der kan de jo finde på at sige hvad som helst til hinanden. Og det er ikke pæne ord, de siger til hinanden. Ej, jeg synes heller, at de skulle læse Bibelen. Det ville han nok have klædt dem begge to. Og det kan man da kun håbe på. Men Jan, hvis du nu kigger ind, siger du så godt selv nedsætte nogle ord om nogen, og kan du tillade dig at sige nedsætte nogle ord om de her to ledere fra de mægtige lande? Nej, altså, det er jo bare humor. Altså, vi lever i demokrati, hvor vi har ytringsfrihed. Vi må jo godt sige ting, og gøre ting, og tegne ting. Eller må vi? Hvorfor skulle vi lave en tegning, hvor der var en, der havde en mand, der havde en bombe i sin turban? Hvorfor? Der var ingen grund til det. Grund til at provokere. Hvorfor var der en eller anden, der fik en idé om at lave nogle sandaler, hvor de skulle træde på Jesus på, med omfor Maria? Det var der ingen grund til. Det giver ingen mening. Det giver kun vrede og kede af mennesker. Men Jesus er løsningen. Hvis alle gjorde, som Jesus gjorde, så havde vi ikke alt det her. For jeg ønsker virkelig kun det gode, og det gør Jesus også. Jeg ønsker ikke at gøre hverken den ene leder eller den anden leder til skam, men det kunne jeg ikke drømme om. Jeg siger, det er den største kærlighed. Jeg ønsker heller ikke, at nogen skal slås ihjel. Jeg ønsker heller ikke, at hverken du, der sidder herinde, skal blive rød. Så min opfordring det er bare, at kan vi ikke formane ganske enkelt til kærlighed? Forlig dig med din bror, forlig dig med dine ledere, og så leve et nyt liv oprejst med Jesus. Vi ved jo fortsat, at vi kan jo ligge fuldstændig øde for hinanden, hvis vi ikke snakker med hinanden. Og vi er nødt til at forlige os med hinanden, fordi vi kan blive rygende uenige om ting. Altså, det kan være på det venstre ord. Men når vi kommer i en menighed som denne, så sker der ting og sager, som jeg har snakket om. Nu har jeg ikke læst, hvad jeg skulle skrive om. Men herinde i kirken, hvor der bliver forkyndt ting fra evangeliet, hvor man står heroppe og er under Helligåndens vejledning, der vender vi den anden kvinde til. Vi er tålmodige. Vi har de 5 T'er, de 7 T'er, hvor mange der nu er. Vi evner at tilgive hinanden. En ordentlig tilgivelse er jo, når man glemmer alt, hvad der er sagt. Og man prøver at være tålmodig. Jeg tænker på, at flere af os kender os for os selv, at selvom jeg er på de sociale medier, så er jeg da selv personligt overvejet 3 gange, om jeg skal gå ind i en debat eller ej. Fordi tonen er barsk, og lynhurtigt vil det blive misforstået. Og er det værd at tage en debat op med et menneske, man slet ikke kender. Så når vi er her, så er der en helt anden regel, end der er udenfor. Det er 2 vidt forskellige ting. Vores retfærdighed over for hinanden har kun én fællesnævner, og den hedder Jesus. Og det er ham, vi alle sammen til. Jeg vil ikke læse rask, men jeg vil komme med vidensbød. Jeg har en veninde over i Sødlandmark, og hun ville lage på hospitalet, og hun havde ondt i maven, og havde høj feber, og infektionstallene steg, og hun fik penicillin, og de undersøgte hende. Og så, uden at vide det, så når man tager den, så sidder sådan en lille en, og den blev så meget stor, så blev den meget lille, blev meget stor, meget lille. Hun har været der 2 dage. Snakkede med telefonen alle dagene. Og den sidste dag, jeg snakkede med hende, der var hun rigtig ked af, at hun gerne hjem. Så alle dagene havde bedt for hende sådan, kære Gud, kan du ikke gøre den rask igen? Der var ikke sket noget. Så sagde jeg til hende, hvad er det, du gerne vil? Jeg vil gerne hjem. Og så siger jeg til hende, jeg vil gerne bede for dig. Jeg ved godt, du ikke. Du tror jo ikke. Ej, nej, nej. Så siger hun selv, vil du ikke godt bede for, at jeg kan komme hjem? Så siger jeg, jo, det vil jeg gerne. Jeg lægger røret på.
kvarter, så skriver hun, jeg skal hjem nu, ja, yeah, halleluja. Og jeg skriver tilbage, halleluja, bøn ændrer alt. Ja, det gør den. Og lige så skulle give et kæmpe stort kys for hende. Og det var jo selvfølgelig dejligt. Og så snakkede jeg så med hende efterfølgende. Hun havde for første gang bedt sin egen bøn om at komme hjem. Og hun sagde, at det var meget mærkeligt at bede, fordi hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Hun var bare sagt, Gud, hvis du er der et eller andet sted, kan du så godt sidde og høre, hvad jeg siger. Kan du godt sende mig hjem. Og det er jo kl. 6 om aftenen. Så der har jo både været en eller anden skudgang, og hvad ved jeg, har alt muligt mærkeligt. Og lige pludselig blev hun sendt hjem. Og i dag, søndag, både lørdag og alle andre dage, der har hun haft det godt. Så konklusionen er, Gud han hører det. Og Gud han ændrer nogle gange nogle ting. Hvad der skete der, det ved jeg ikke. Men hjem, det kom. Det er min ordfor. Og så gik jeg sådan lidt og snakkede lidt med Gud om det, og sådan. Og så satte jeg mig ind til klaveret, og så tænkte jeg, jeg bliver nødt til at synge til Jesus, fordi at, det hjælper mig altid, når det er, der er noget. Så altid give pris til Jesus, lige meget hvordan det er, vi har det. Og så sang jeg den her sang, som omhandler det med, at min længsel det er at ære Gud. Min længsel det er at tilbe ham med hele mit hjerte. Og det er slet ikke altid, jeg gør det, men det er min længsel. Og det har jeg bare lyst til at dele med jer. Og hvis I kender den, må I gerne synge med. Det er om at give Jesus hele mig, hele min sjæl. Alt det, jeg er, både det gode og det dårlige, det kan Jesus tage sig af. Thank you.
måske han, jeg kender, har en enkelt eller to mere. Ja. Også han, har I det? Ja, jeg har også noget. Du har noget, undskyld. Ja, jeg har også noget. Jeg er så fint, giver I. Så kan det være, at vi skal... Vi har lige fundet en enkelt. En enkelt, ja. Og så kan jeg sige, at jeg runder det næste, vi forbereder til, så indsamler vi et offer til Herrens sag. Ja. Det, som jeg også har tænkt på, hvad Erik snakkede om, og hvad Pastor Jan snakkede om, det er en historie, som jeg har haft delt med en veninde over i USA, som også er en kristen veninde, som jeg holder rigtig meget af. Og det er bare med at stole på Gud, stole på ham, stole på, at han kæmper vores sag, også det, som du siger, at vi skal give ham ære. At det er ham, der skal have æren, og det var også det, som Anja hun snakkede om, at vi skal huske, det er ham, der skal have æren. Det er den her historie om Gideon. Og Gideon, han bliver udvalgt af Gud til at være den, som skal frelse Israel fra midianitterne. Og midianitterne, de har taget et godt indtryk på Israel. Og har taget deres afgrøder fra dem, og taget deres land fra dem, og stjålet og ranet, og været rigtig, rigtig onde over for dem. Og så, sender en engel ned til Gideon, så siger Gideon, mig herre, jeg kommer fra en fattig familie. Vi er kun nogle få, og vi har ikke særlig meget at gøre godt med. Så hvordan skal det være mig? Hvordan kan det være mig, der skal redde Israel? Og Gud han siger, at hvis du nu stoler på mig, så skal jeg nok vise dig det. Og det kommer så til den her udvælgelse. Fordi Gideon han skal jo finde ud af, hvem kan komme og være med i krigen. Og han startede ud med rigtig, rigtig mange. For midianitterne, de er flere tusind. Og så siger Gud, nej Gideon, du har alt for mange med i din hær. Og Gideon, han kan ikke forstå det. Hvorfor Gud, han mener, at der er alt for mange med i hans hær. Og Gud, han skærer ned, og han skærer ned, og han skærer ned. Så de ender faktisk med kun at være 300 mand. Og for de har flere tusinde midianitter. Men Gideon, han er en mand, som er så Gud han fører Gideon op til det her bjerg. Og jeg kan selvfølgelig ikke huske de her navne, men det her bjerg, hvor Gideon han får et sværd i hånden. Og med det her sværd, der skal han råbe. Og Jan, kan du huske, hvad det var, han skal råbe? Han skal råbe et eller andet ud over midianitterne. Over at Gud han er stor, og Gud han er stærk, og at det er ham, der fører i krigen. Og det, hvad resten af herren de skal, det er at synge og lovprise Gud. Og ved Guds kraft, der udsletter han simpelthen midianitterne. De gør intet andet. Gideon han står med det svære, og han siger de ord, som Gud har befalet ham at sige. Og resten af hans lille hær på 300 mand, de står og synger og lovpriser ud. Og der står faktisk i skriften, at det er fordi, at det var til hans ære, det var til Guds ære, for at vi ikke skal stole på os selv, men at stole på Gud. Samtidig med, at jeg gerne vil læse for jer i 1. Korintherbrev, kapitel 10, så hvis I lige slår derop. Hvis I selv kan finde det. Der har vi den. Så er der også inde på Facebook, hvor der er en gruppe, en kristen gruppe, hvor vi
snakket om de her ting, som man som kristen kan synes er spændende og dragende. Altså det her med psykologi, og det her med mindfulness, og det her med... Altså jeg har selv været til akupunktur, så der har vi haft snakket om nogle ting. Og jeg kom sådan til at tænke på, det var pastor Jan, han har lært os omkring det her med at tage Guds fulde rustning på, og det passer faktisk rigtig, rigtig godt med historien om Gideon. For den her fulde rustning, det er Gud. Det er hans ord, det er Jesus. Troen på hans søn, troen på, at det er ved Jesu blod, at vi er renset. Fordi djævlen, han gør alt, hvad han kan, for at føre os på afveje. Og han er slu. Han får det nemlig til at ligne Guds ord. Rigtig, rigtig meget. Så man falder for det. Og der var diskussionen lidt på, en stille og rolig diskussion på det her med mindfulness, fordi at mindfulness, jamen det var da noget godt noget. Altså det var jo til opbyggelse og så videre. Og der har vi også det her med, kristen yoga. Og alle de her ting, som faktisk minder om kristendom, men det er Østens mytologier, mystik, troen på, at vi selv er gode, og troen på, at vi selv kan hele os, og så videre. Og nu vil jeg ikke læse dem, fordi at nu er der så mange, der har været op og fortælle noget i dag. Men vil ikke godt gå hjem og læse 1. Korintherbrev, kapitel 10, fordi der står her om advarsel mod afgudsdyrkelse og mod at spise offerkød. Og det er ikke som sådan offerkødet, men det her med, at man leder sig på afveje. Og de her afveje, som kan minde lidt om ordet, det kan gøre, at man kommer længere og længere væk fra Gud. Selvom Gud er der, selvom Gud han er i vores liv, så kan vi vælge at gå en anden vej. Og det... Hvad kan man sige? Altså, der er jo ikke nogen fordømmelse i dem, som er i Kristus Jesus, men når vi vælger at gå vores egne veje, så er det der, hvor vi tilfører os selv nogle ting og sager. Hvor vi selv kan blive syge, og hvor vi selv kan komme i en form for fordømmelse omkring os selv. Og når det er, man skal hjælpe med at opbygge tro, så bliver man nødt til at have Guds fulde rustning på. Og derfor er det så fantastisk med den her historie om Gideon, som stoler helt og fuldt på Gud, fordi det er Gud, der tager kampen for os, og det er Gud, som alt æren skal have. Tak fordi I lyttede. Amen. Tak. Og næste tal, det tager vi til Herrens sag. Alting er så usikkert. Vi ved ikke, hvad der sker i morgen. Vi ved ikke, hvor vi er i morgen. Vi ved, hvor vi er nu. Men hvad sker der? Hvor er det en god vished? Vi har én ting, vi kan være 100% sikre på. Morgenkaffe. Ja, ikke hos os. Men ja, det er der morgen ting. Men Jesus, han er 100% sikker. En vished, vi har. En særlig vished, vi har. Jesus, han er min. Og måtte han blive vores allesammens. Han er min glæde, og han er min sang, han er mit et og alt.